Hej alle sammen, og i dag der kommer vi til at lave noget, at vi laver nogle challenge, og så til allersidst, der hvad det hedder. Den der taber skal skyde i røven. Den der taber skal skyde i røven. Ja. Crossbar challenge. Jeg starter med at skyde. Og nu er det min tur til crossbar challenge. Tommy Hilfiger! Nu er det min tur. Og nu er det min tur. Shout out to my boy. Kommer vi være SD? Nej, ret! Nå sagde det er min tur. Nu er det mit sidste skud. Er du klar til at ramme? Fint nok. Nej! Så klog. Chokolade-konkurrence. Retriever challenge, altså den der, hvor man starter med at ramme den ene stolpe, og så overlægger den, og så den anden stolpe, og så er man vundet. Jeg starter. Nui! Ret! Nu er det mig! Og nu er det min tur. Er du klar til at ramme? Ja! Fuck! Nu kan han ramme den første stolpe, så nu er han videre til at ramme overlæggeren. Men jeg skal først ramme den der stolpe, før jeg går videre. Stort forkert. Red! Yeah! Nu er det musebare. Ret. Har alt hvad jeg kan, så den rammer lige på stolpen. Miss. Vi har besluttet, at den her challenge har varet lidt lang tid, så at, det her det bliver den sidste, den vi er i gang i, og så er det bare den næste, der rammer en af de tre, eller en af de to stolper, eller overlæggeren, den har vundet den her. Hey. Nu prøver jeg at se, at jeg kan give dem en lille Rabona. En lille magic drone. Rabona! Nej! Nu skal jeg bare ramme overlæggeren, eller en af stolperne. Hvad laver I? Banal! Jeg missede den dog. Det var din vendmænd. Det var din vendmænd. Nej! Mikkel, hvad er din ven? Nu tager jeg det med højre. Nej! Og Jeg har vandt 2 challenges. Mulig vandt en til. Han skal skyde til røven. Og hvis jeg ikke rammer på 3 forsøg herfra, så må
et skud på mig. 3 forsøg, og så bliver det ben til dig, når jeg rammer. Det var et forsøg. Nej! Man kan sgu da ikke ramme. Så øv dig. Tættere! Ja! Det var du var tættere på en bag. Det var det før, ikke? Og tak fordi I gad at se med. Hej hej!